Hej alle sammen, velkommen til Flammehaus video. I dag skal vi overleve i overlevelse i Minecraft. Husk at like og subscribe og nyde det. Så nu er vi i gang med videoen. Jeg tænker, vi skal have få hugget noget træ først. Det er vigtigt, så kan vi lave crafting table, noget træ, og så kan vi lave crafting table, og så kan vi lave en økse, en hakke og et sværd. Vi skal også bare have stacks til det. Jeg sletter lige det her jord. Please, jeg når det. Jeg håber ikke, det bliver net. Her. Nu får du bare lige prøvet noget til der. Sådan der. Og så smutter vi. Vi kan godt bruge det her. Selvom det tager lang tid. Ja, det kan vi godt bruge. Ej, der kommer ikke noget ud. Sådan. 4, det er fint. Til 3 her. Godt så. Og så vil vi lave et crafting table. Så skal vi lave en base på en måde. Hernede hedder der. Ja, det er godt et basested på en måde. Vi skal i hvert fald også have lavet en dør. Ej, hallo, jeg hader det her. Nej, kom nu. Yes! Sådan der. Lad en dør hurtigt. Den der. Jeg har 3. Hvorfor? Jeg bedte kun om 1. Sådan der. Nej, hvad? Jeg har i hvert fald noget jord. Så. Nu skal vi lave stack. Ja, vi skal lave 12 stacks. Nej, det skal vi 4. Vi laver den der. Nej! Men vi har en økse. Vi kan skynde os. Ej, den hakker hurtigt. Det er også en økse. Den er bedst hugget. Sådan der. Nu har vi i hvert fald. Look. Crafting table. 20. Nu kan vi lave en pickaxe. Hvad? Nej! Vi skal have. Sådan der. Sådan der. Sådan der og sådan der. Kiste vil vi have. Godt, mand. Godt. Jeg tror, jeg lige på det der. Virkelig brug for en dør endnu. Det kommer vi nok til at bruge. Igen. Den skal vi have. Ej, hvad laver jeg? Sådan der. Der. Den. Der. Jeg går lige op her. Jeg har ikke noget armor. Det skal jeg få lavet mig. I hvert fald en hjelm, det er okay, god idé. Jeg har ikke meget træ. Nej, jeg har ikke meget træ. Nej, det er godt. Det er snart den. Jeg kan skynde mig at gå ud og hugge noget.
Skynd dig. Vi skal skynde os. Sådan der. Så skal vi ud hurtigt. Hurtigt som muligt. Der bliver en mulighed for evighed. Nej. Yes. Sådan der, perfekt. Hvad skal vi bruge den til? Nå ja, det var til en hjelm jo. Undskyld. Jeg skal bygge en. Der. Ikke sådan, at vi bygger en hjelm. Jo, det er. Det er sådan, man bygger en hjelm. Kan vi ikke bygge en træhjelm? Skal vi også bruge en? Der. Har det giver mening hende? Jeg forstår det ikke. Den burde kunne lave en. Hvorfor kan jeg ikke lave en hjelm? Jeg har brugt min økse meget. Jeg tænker, jeg skal lave en ny hjelm. Og det er dag stadigvæk. Jeg kan nå at hugge lidt meget. Jeg skal bare lige skynde mig. Nej, det er en pickaxe, der kan det her. Ups, undskyld, økse. Det er en pickaxe. Yes, sir. Det er langt snart færdigt. Okay, kom nu. Ej, nu. Det ved jeg ikke. Det er metal! Det er metal, vi lige har fået. Det er godt, mand. Det er godt. Men hvorfor ligger der metal ude i naturen? Nu skal jeg lige finde min hule igen. Nej, den er der. Hej. Må jeg klippe din pels? Hvis jeg overhovedet har nogen sagt. Det har jeg så ikke. Jeg har en stek. Jeg skal have mad. Jeg er sulten på en måde. Jeg kan bare ikke dø i sult. Det kan jeg ligesom ikke. Okay. Sådan der. Lad os se, hvordan. Vi har 25 sten. Det er godt, det er godt, det er godt. Det skal vi beholde. Vi har vores crafting table på os. Godt. Nu skal jeg bare lige finde min hul derhen. Okay, nu er det ved at blive nat, så vi skal ind. Vi skal have noget uld, så vi kan bygge en seng. Der. Jeg tager en pickaxe. Min pickaxe. Jeg har brugt meget min pickaxe. Min pickaxe. Okay, godt så. Nej, det kan den ikke, fordi...
Okay. Det er lidt creepy lyd, synes jeg. Yes, man! Godt. Bro, det er godt det her. Jeg har fået nogle gode ting. Okay. Men der. Den skal jeg blive her. Og jeg har ikke så mange stacks, det er derfor. Meget 17 træ, det er fint til nogle stacks. Der. Hvad er det her? Hvad skal man bruge en dræbermaskine til? Det vil jeg aldrig bruge. Nej, det skal man ikke bruge derude. Nej, det skal man ikke. Nej, jeg gør det aldrig. Det tager jeg aldrig som det. En ovn, den vil jeg gerne have. Noget våben. Der og der. Så. Nu har vi nok ting, kan jeg sige. Det kan jeg love jer for, vi har. Og vi må jo ikke miste vores ting. Så derfor. Vi skal vente indtil det bliver dag. Ej. Jeg tror, jeg kommer til at dø. Jeg er sulten. Jeg er ret sulten lige nu. Ej. Jeg putter nogle ting i min kiste. Det er vigtigt, synes jeg. Det er også vigtigt. Metalmænd, det er vigtigt, synes jeg. Skal vi ellers putte i kisten? Nej, der. Ja. Apropos, husk at subscribe og like videoen. Okay, nu skal vi se. Vi skal bruge alle de her våben. Hvis vi mister de her våben, så har vi de her våben. For de er meget bedre. De der... der er 2 skeletter. Jeg går lige ind igen. Ja, de 2 skeletter, dem skal jeg lige nærmere til. Hej skeletter! Der er der jo. Jeg er nødt til det. Sådan der. Jeg mistede liv der. Der mistede jeg liv. Det er ikke godt. Jeg kan ikke lide dig. Jeg kan ikke lide dig. Jeg er bange. Og jeg mistede liv. Prøv at se, jeg mangler. Jeg mangler mad! Jeg mangler mad! Og der er et skelet lige der. Der er ligesom et skelet lige der. Jeg kan ikke komme ud af noget som helst lige nu. Jeg skal blive inde i min hule. Det er sindssygt, man. Det er sindssygt. Skal jeg man gå ud? Bare et slag ligesom. Det blev bare til et slag, og så døde den. Jamen, jeg var nødt til det. Jeg gad ikke have, at jeg døde. Hvorfor skulle jeg dog dø? Hvorfor skulle jeg dog dø lige præcis der? Og heldigvis gør jeg det ikke. Hvornår er det dag? Hej, der er skelet. Hej.
skal vi bare vente. Og vi har ikke noget mad. Vi skal få en hund. Fordi så kan den måske godt lide os. Så de her 2 ting. Vi skal også bruge 2 pile, hvis vi nu får en bue. Så det skal vi også bruge. Nå ja, jeg sagde jo, at vi skulle have en hund. Skriv i kommentarfeltet, hvis I har en hund. For jeg har nemlig en hund. Den hedder Melde. Lad os se, hvis det bliver dag. Hvornår bliver det dag? Jeg er sulten. Han døde med. Jeg skal snart dø af sult. Det gider jeg ikke. Ej, jeg gider snart ikke mere vente. Øj, det var en creeper. Gå væk. Gå væk, din creeper. Gider ikke at være død. Gå væk. Gå væk. Dit skelet. Og din creeper. Jeg gider nemlig ikke at være død. Gå væk med jer alle sammen. Præcis. Nå, nu skal I sove. Okay. Ej, jeg vil gerne se mig selv gøre det der. Okay, lad mig se mig selv gøre noget godt. Hvad var det, jeg lige gjorde der? Det vil... Jeg vil have noget steak. Jeg vil have noget steak. Ligesom jeg vil have noget steak. Og jeg kan ikke lade være... Jeg vil ikke dø af sult. Jeg vil ikke dø af sult. Endelig, nu er det dag. En creeper. Jeg skal skynde mig. Det må ikke eksplodere i hovedet på mig. Hej, creeper. Det var tæt på, den eksploderede. Bro, det var tæt på, den eksploderede. Det må ikke komme i nærheden, fordi det må ikke eksplodere mig. Okay, jeg skal lukke døren. Eller hvad? Hvordan kan du se bagved? Ligesom det giver ikke nogen mening. Hallo? Nej! Den eksploderede. Nej, det var ikke godt. Ej, hvor er min hule? Fedt, jeg har stadig mine ting, kan jeg sige. Og jeg kan se min hule. Den eksploderede heldigvis lige foran min hule. Og hvorfor døde jeg lige præcis der? Oh my god, det var ikke godt. Det var ikke godt. Hvorfor blev jeg eksploderet? Nå. Jeg skal have noget mad. Fordi jeg er sulten. Jeg
Ja, jeg har fuld mad lige, men jeg skal alligevel have noget mad, hvis jeg nu bliver skadet af et eller andet monster om natten. Fordi jeg kan godt lide at kæmpe mod monstre. Hvordan en gris? For jeg vil have en steak. Hvad er det? Hvad er det der? En lama! Dig vil jeg gerne have. Men jeg vil bare ikke have dig til at spise. Hej! Nå. Hvad i alverden er det her? En tyr! Jeg har aldrig set en tyr i Minecraft. Bro, what? Et får, jeg kan få steak. Jeg kan endelig få steak. Og så kan jeg få pels, så kan jeg sove. Okay. Det her, det skal I ikke gøre i virkeligheden. Men nu gør jeg det, fordi jeg er sulten, og hvis jeg bliver skadet, ja, så må jeg jo dø, så... Men det må I ikke gøre i virkeligheden. Så, nu har jeg også steak. Men det var ikke særlig godt. Og nu har jeg også uld, men det var ikke særlig godt alligevel. Men jeg steger. Jeg er nødt til det. Undskyld for. Jeg kan godt lide får, men undskyld. Sådan der. Undskyld for. Det er ikke min vilje. Nå, men ja. Og en kylling, det kan jeg godt lide. Kylling, det kan jeg godt. Hvad er det for en slags kylling? Hvad? Jeg fik ikke kød af... Jo, jeg fik en fjer. Yeah. Jeg tror bare den havde alt for meget pels. Fjer. Jamen, jeg varmer lige min steak. Jeg vil varme... Hvorfor kan jeg ikke varme en steak? Nå, ups. Den skulle være heroppe. Den er min kistetræ. Det er fint. Sådan der. Nu har jeg varmet min steak. Den ser lækker ud. Skynd dig. Jeg skal skynde mig. Nej! Kan du ikke lide mig? Du skal med mig. Jeg skal bare lige dræbe et skelet mere. Hvad laver der en zombie villager? Au. Du skal ind med flammehav. Nej, du skal ind. Du skal hjem til flammehav. Ja, nej. Du skal hjælpe flammehav. Du skal hedde Malte. Og du bliver til min hund, når jeg har dræbt et skelet mere. Godt. Vil du have steak? Jeg spiser ikke. Jeg er sulten. Vil du have steak? Du vil have steak? Nej, du vil ikke have steak. Jeg var med min kylling nu. Nu vil jeg bare min kylling.
Rå kylling. Jeg vil ikke have en rå kylling. Kylling. Du skal nok være min hund. Det kan jeg love det for. Nå, nu skal vi finde noget mere mad. Hvis jeg bliver skadet undervejs, så har jeg min stik jo. Jeg bruger min pickaxe, jeg gider ikke mere. Jeg vil ikke gøre dig noget, kylling. Hvad laver du? Hvor er min... jeg har en kylling her. Hvad? Nej, det er ikke godt. Det er ikke godt. En enderman. Det er ikke godt. Man må ikke kigge den i øjnene, så jeg skal skynde mig ind. Hej! Min kylling er ja, den er færdig. Godt ligge. Hej Malte! Ja, nu skal vi. Hej Malte! Hvad skal vi lave, Malte? Du får i hvert fald ikke lov til at komme derud. Sådan. Derud. Den får du ikke lov til at komme ud. Det er for farligt for dig. Husk, I må ikke gøre det i virkeligheden. Jeg laver en seng nu. Nu skal jeg huske altid at lukke døren. Jeg er i hvert fald nok til at lave en seng nu. Hvad gælder mig? Jeg har en sort ting nu. Nå. Okay, lad mig se. Hvad skal vi lave, Malte? Hvad synes du, vi skal lave? Jeg er allerede i gang med at lave en YouTube-video. Ej, jeg regner det. Det er seriøst ikke rigtigt. Hvad er der galt med det? Jeg skal gå og drikke for. Okay? Så er der sådan en ting til dig. Det kan jeg godt lide. Nej, hvad? At det kan jeg lave en jern jo. Jeg skal finde flere køer. Ej, jeg har overlevet i meget lang tid, synes jeg. Jeg døde kun én gang. Jeg skal lede efter køer. Det er den nu. Sover igennem natten. Jeg sover igennem natten.
Jeg er jo kun i level 1. Okay. Nu har jeg lige sovet i min seng. Så. Okay, det var ikke mig, der skadede den det sidste. Jeg rykkede den bare, og så faldt det ud, og så faldt den ned igen. På en måde. Kun på en måde. Hun, du er inde på min seng. Hvad er det her? Nå, råt kød. Nej, ikke 5. Ikke 5. Jeg skal i hvert fald have 2 til. 6! Bro, jeg skal lave mere. Jeg skal have flere. Jeg skal have mere 3. Og hvad? Nå, nej tak. Hun, du må ikke komme. Hun. Nå, du er der. Heldigvis. Jeg skal opnå 3. Jeg har ikke brugt min økse så meget. Det er mere mit sværd, jeg har brugt. Mira Sofia, si tu miras, si tu miras, mira Sofia, si tu miras, si tu miras, mira Sofia, todo que camina en tu mira Sofía, sin tu mirada, mira, sin tu mirada, Sofía, mira Sofía, sin tu mirada. Nå, men vi skal have vores kød færdig. Hvad er der galt med det? Nå, men ja, mit kød færdig. Tror jeg. Nej. Nej. Hvad er der galt med det? Så må jeg alt kød. Den her nat vil jeg gå ud og kæmpe. Hvad er der galt? For jeg skal lige kæmpe mod et skelet, og så kan jeg endelig, så har jeg 2 kødbens til dig, Malte, og så kan vi være friends, bro. Jeg går lige hen og sådan der. Yes, nu har jeg 2 af dem. Godt. Godt. Et æble! Jeg elsker onsdag. Jeg elsker æble. Æble smager bare så godt, synes jeg. Det smager bare så godt.
vi laver her. Ja, hvad skal vi lave med det? Lad os se, hvornår bliver det nat? Okay, jeg kan lige så godt bruge mit sværd på noget aktivt. Mit sidste stykke til sværd. Det kan jeg godt bruge sådan på noget aktivt. Så bruger jeg mit golden sværd. Jeg har et stykke mere. Jeg har stadig lidt. Jeg mistede den. Jeg mistede. Nej, jeg mistede min. Kylling. Lama, hvad laver du, Lama? Hvorfor prøver du at gå ned i min hule? Nå, Malte, jeg har lige givet dig en gave på en måde. Kylling! Kan du lide kylling? Ja, det kan du. Hej. Jeg tænker bare, vi... det skal vi have. Det skal vi have. Vi har meget jord, så vi kan blokke os op. – 25 jord, det er okay. Vi får den nu. Og vi får den nu. Og vi får den her. Det er godt det her. Så har vi noget. Vand, vi skal bruge en spand, kan jeg sige. Ej! Jeg prøver at rutsche ned af den der vand. Der er en tyr. Heldigvis. Nå, jeg skal skynde mig at regne efter det andet sværd. Fordi... hvor er mit hus nu? Der hvor lamaen er tæt på, kan jeg sige.